Halløj, og velkommen til. Vi skal simpelthen lige herind igen, fordi at nu havde jeg åbent juletræet, så jeg kunne åbne den her i går, men den kan jeg åbne i dag, så den åbner vi i dag. Og så får jeg da lige et fint skin her i. Ud jeg gerne. Kommer den så stå over hjørnet også, ligesom den anden der, eller hvad? Det er en mammut. Woolly Warrior. Very nice, fra Dolph. Altså står hun derovre. Okay, hun ser ikke lige så akavet ud, som ham, der han gør. Very nice, så mangler jeg kun de her to Star Wars skærmer. Okay. Jeg tror, at hende tager det lige på, og så tror jeg, at jeg går lige og skaffer, hvad hedder den? Den her, og jeg skal ind igen her, for fanden, jeg skal ind i sokken. Jeg skal ind, og så jeg kan få den der snifnug der. Så det gør jeg jo egentlig, at gøre i solo. Jeg ved, man skal bare smadre sådan tre snifnug decorations. Så det er ikke noget, sådan noget, ja, specielt ved at se. Så det gør jeg bare lige hurtigt i solo eller Team Rumble eller et eller andet. Og så finder vi håbet nogle spil med. Der er lige et klip, sådan det kom, eller et klip, der er en, vi havde et game i går, mig og Nufi, sådan sent på aftenen, så det kom jeg ikke med i nogle video. Og det var en meget sjov game, så det tager jeg lige med her, for ja, som sagt, det var faktisk meget skægt. Også at vi ikke vandt. Så det kommer lige først, og så kommer der forhåbentlig nogle games bagefter. Med i dag, hvor der var det unvoldede våben. Hækker som gen. Depressed. Veldig nice. Nå, jeg går lige ind og skaffer den her, og så må vi se, hvad det bliver til. Den lander i gunbroken. Gør os. Hey! Jeg fik en achievement. Nå. Jeg landede sårligt lige 100 gange. Og det tror jeg ikke engang, jeg er i nærheden af, så. Nej, vi lander ikke ret tit. Joink. Oh. Hvad var det? Det var en skar. Hvad er det her? Okay. Jeg har fin loot nu. Hvad fik du her? En guld pop. What the fuck? Why are you do this? Det er fordi jeg bliver fejret, fordi jeg... okay, til den med. Jeg skulle vente med at drykke til pixel. Nå, det er fordi jeg bliver fejret, fordi jeg landede i sovlig 100 gange nu, okay? Jeg går lige kort. Lå af i det lån. Oh! What the fuck? Jeg havde det en 300 eller andet, men det var nok de der isbjørn. Ja, det går. Det går, at det er nogle andre, du nok ikke meget. Jeg rammer ingenting. Ved tanken. Det er den, der tæller kønne. Ja, det er nemlig. Okay, jeg tror, jeg ved ikke, om jeg dør her. Lige om lidt fra siden. Stadig en, der sidder inden for en snemand, så vær lige opmærksom på det, hvis vi kommer ind. Han har skalet den ene. Torskin. Han er 1 HP. Så. Han er knocked. Han lægger 2 nok til hende. Det er Nikolaj. Han er Liverpool-fan nu, for vi har nok ikke en Liverpool-fan. Der er en mere. Prøv, der er 2 mere. 220 i hovedet. Det går ondt. Åh, oh, fuck! Han er ret, han er skadet. Oh, get rectum. Han er også 100 noget, et eller andet. Get rectum? Simpelthen. Oh, den gjorde ondt. Jeg har et medkit til dig. Åh, oh, nice. Så gider jeg ikke at sidde på bandage også. Nej. Kønne! Hvordan er du ikke damage? Var det fordi, du satte i gang? Jeg ved det ikke. Ej, det der sjovt. Tænker min hjerne ikke. Editor du bare? Der tænker min hjerne ikke. Det går, at det er fordi mig, der sender en gang egentlig. Ja, den så ikke. Ja, det er det nok. Men jeg satte den anden i gang, men det kan være, at den første, den gjorde, at... Altså, den første eksplosion gjorde den anden. Jeg tog mig i en båd her, skaldede den ene. Lige over okay. Nogle ved til mig, den ene skaldede. Kan du bare vente dig? Ja, jeg skaldede den. Jeg koner dig, og så kan du sidde der og... Jeg har skaldet en i en båd. Jeg ramte en i en båd nu. Skaldet ham faktisk. Jeg skaldede mig i båd. Det gør jeg. Jeg skaldede ham nu. Jeg har så kørt det fjerde gang her. Okay. Er du sikker på, at du ramte ham? Tror jeg. Du ikke bare ramte ham, Gynne. Jeg skaldede ham. Jeg skaldede ham nu. Okay, folk er begyndt at sidde og scream igen allerede. Ja. Jagten på de forsvundne. Jeg løber nogen over syd også. Lige kom ud af vandet. Og i Sydsudan? Ja.
Hvad sagde de i Sudan, da, da de vandt? Sådan. Sudan. Oh my god. Der er også nogen herude, og lige, så vi ikke lige bliver overrasket over, der er nogen bag. Third party. Åh! Galt snipe! Var det hvorhen? Er det den der? Okay, så skal vi derovre. Du søger sammen. Okay, nice. Der er en, der bare løber frem med sit fucking svær. Ja, jeg kan se. Mate. Så svær frem og løber med ryggen til. What? Hvad laver det, han? Det er opgraderet svær nu for den. Ja, men, og man ved det bare. Man ved bare, han er... Altså, han var et juletræ, ikke? Han er jo lort. Hvis du render rundt med det derpskin på, så... Har du ikke mere end 2 timer i spillet. Ah, skal vi lige... Okay, jeg er snipet ind over guldlykstårnet. Ja, jeg er snipet ind over guldlykstårnet. Jeg blev lovhed af den. Du healer godt, ikke? Åh, du er min vægt, det er selvfølgelig rigtigt. Ej, du er heldig. De har faktisk deres teamplay on point. Ej, det, de slikkede os ret meget der. Stream startet, nu joiner om et minish. Vel, det er nice. Ja. Lige, pas på, vi er midt i gang med en racistisk samtale, kønne. Okay. Jeg hader den. Ja, den er, og du har vel også spillet, nej, har du spillet squats eller duos eller solo? Duos. Og apropos racisme, nej, hej. Undskyld, det skulle vi selvfølgelig ikke snakke om, det er rigtigt, det er selvfølgelig heldigt. Undskyld. Det er rigtigt helt timing, at du lige kommer der, det er simpelthen... Man kan aldrig have ham med nogen steder. Nej, det kan man ikke. Altså, Jesper, jeg synes ikke, det er særlig julet, det du kommer i der, men okay. Skal jeg finde en mere julet? Det synes jeg, du skal. Stille i læse lige nu, det er da... Det er usædvanligt. Kom her. Jeg løber mod dig. Jeg skal jo sammen... Oh my god. Der er lidt bare... Ja. Jeg skulle sammen snippe op. Mange tre mand eller fire mand nede i en kælder der. Det er selvfølgelig heldigt. Ja, jeg fik en. Så er der nok tre. Jeg går lige for en sikkerheds skyld. You never know. Okay. Han har 1 HP. Legit it. Ja, det havde han. Jeg havde det. Okay. Jamen, jeg lavede den sammen. Jeg skal 2x20 nede i en kælder der. Det var fedt. Ja. Do. Blå tagten kan jeg sådan lige klare, men ellers så tager jeg altid bomb, hvis jeg kan finde en. Velkommen tilbage, drenge. Jeg har zone, det er meget rart. Jeg har fundet en gave. Og der var en guld tag. Kom igen. Kan man ikke finde healing i de der gode armorboxes mere? Det tror jeg godt. Ved de sidste 10 er åbent, tror jeg, der har jeg ikke fundet noget som helst healing. Nå. Det er nok bare uheldig. Meget uheldig. Meget uheldig. Ej, det må være, der var en mere end, det var sådan, det var nummer 11 nu. Vi goings. Hvor langt skal vi? Ikke så langt. Vi skal til boysene. Der er boys lige der. Okay. Det må vi derhen. Jeg bliver ikke ramt, jeg blokker bare skud. Ja, det gør jeg. Kønne. Ja, det er sådan, at det var at være chauffør. Ja. Jeg skulle have haft snemmeren på. Du. Hvor er der folk? Er snestormen en gang imellem? Der er nogen blod. Ja. Okay. Jeg læser det her. Jeg hopper af. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker. Okay. Er der en på mig her? Han er løbet. Han er nok. Der, ham den anden kommer måske også ned. Han er nede med mig. Jeg har ikke nogen... Ja, det bliver lige bigtet derfra. Jeg har ikke nogen match, jeg kan komme ned. Ham der burde være rent løb. Det er han også. Sådan. Er der en båd? Den. Nej, hvordan kommer jeg ned derfra, Kønne? Har du ikke match? Kønne, han er næsten fuld match. Jeg er fuld match. Du, de der, sådan rockets? Ja, jeg er fuld. Jeg er fuld af alt. Skide godt. Nå, kører vi lige skåret og have... Nej, okay. Ej, det er løgn, det er det, jeg kalder uheldigt. Vi kæmper, hvor den er. Ja. Ikke stress. Altså, der står sådan en masse snemænd her. Jeg er lidt bange for, at der er en nogen af dem. Det finder vi ud af. Den er også snart være klar, den her, synes jeg. Det ender med, de andre når at blive færdige med den fight, og så sker der en rebooting med dem. Når man endelig skal bruge rebootbanen, så føles det som 10 minutter, når man kommer igen. Han er knocked. Nice. Jeg vil ikke enable voice chat for helvede, kan du...
Nej, hvorfor? Laser ham! Hvorfor? Det er dig. I et par stykker på mig lige... Jeg er skaldet lidt folk, men det er en SMG. Jeg mangler plads, så... Ja, to. Den ene er low. Absolut nok. Jeg tror, det ramte den anden. Han er nok. Der er en til. Jeg samler mig op. Det er ikke en lille. Han er low. Han er nok. Sådan. Det er bare et team af samme skin, det der. Det er skide godt. Ja. Hvor rammer jeg ikke det der? Fucking svært at snipe med mig der i hylde. Jeg rammer ingen. Jeg har nok en. Ja. Oppe og hit. Laser ham! Var det... Alright, ramte ham. Okay, jeg tænkte no scope. Det var meget sent no scope, så. Du. Jeg synes, at den skaller den der SMG. Op. Og sammen med den der... Det var en connect-lom, som du havde, var det ikke? Jo. Ja, den er forfærdelig. Ej, det er forfærdeligt. Wow, wannabe. Hende har jeg også en der. Fucking wannabe alligevel. Det er fucking åndssvagt, de der styles til hende. Den der er helt hvid. Den hedder Festive. Det er den der mindst Festive. Det giver ikke mening. Så kan jeg skifte fra det store hoved. Ja, det er ikke meget bedre, det der. Lidt. Så kører vi gode skins. Okay. Jeg har nok det bedste. Okay. Jeg har nok det bedste juleskin. Det overvejede jeg også, men jeg tænkte, jeg har aldrig brugt det mere end den første dag, så der er ingen grund til det. Jeg køber mange juleskins, det er dumt. Jeg er nok den med mindst skins. Juleskins i hvert fald. Vi remaker party. Okay, så, så tager jeg det her skin. Det er mere mig. Og det er egentlig voldsomt. Især når man skal lande, så er det fedt. Hvor lang tid var det her? Et par minutter. Det bliver fedt. Ja. Nok en. Nej, er to tilbage, eller er det bare en? Der er en hernede. Nej. Han er virkelig snit. Det er måske overkill, så, men Ja. Ja, sådan er det jo. Du skulle være sikker. Ja. Pistol? Det nu må vi se, om jeg har været artig. Nu nævner nok. Big pump. What the fuck? Er der sådan en der til en af jer? Der er mere loot der. Det er nok så dumt at løbe med lyset, men det er ikke det eneste, vi kan se en med. Det er også lidt spændende jo. Ingen nok. Så sniper. Så gør det. Hvorfor er det folk allerede skal fyre nyt af skruet af nu? Det er jo ikke engang nytår endnu. I don't like it. Ja, det er sjovt, drenge. Nu nader jeg. Han er lige. Så rammer jeg lige. Jeg ramte en. Nå, nice. Der er flere. Så er der en hernede. Han har fået skjort. Jeg er der ikke mere. Ja, det er nok. Kæft, det er hyggeligt det her jo. Det tror jeg, han synes er fedt. Flere rockets. Fuck on trap. Nå, jeg løber ind i. Nice. Smadre trappen. Der er en tilbage, der ikke? Han er hernede. Mig. Han er skaldet. En knocked. Nice. Og der er en mere. En fisk? Ja, der floater en i den. Det er fisken. Han er low. Han er knocked. Nice. En er bare død. Han er bare død. Joink. Sådan. To nord. Er en nok. Ej, men Bush, hvor er det her? Ja, han står bare stille op overfor sig. En ramt 116 over øst. Det står som ham nord. Så står sniper, det skal jeg så stjort ud. Skal vi ikke bare sætte op på en zip, når vi er træls? Jo, lad os lige. Bare gå op på den der. Ja. Hvor er der en hernede? Ej, nej. Ui. Der sidder gennem så længe. Fuck. Du elsker at se det. Han er løbet. Han er død. Så har han fri frem. Ej, han er stil. Alright, okay. Okay, ja. Nice. Knocked. Få en længere over. Ej, du hylde. Mate! Det er den sidste. Mate, jeg trapper ham. Sådan. Han blev bare trapped. Veldig nice. Jeg kommer op, drenge. Tak. Mange tak. Wait. Hvordan var der tre snestorm i et game? What the fuck? Ja, yeah, det er lidt random for det. Ja. Den lader mig. Dagen, hvor jeg ikke tror, jeg har det laveste drop. Det har jeg ikke.
Dagen, hvor jeg ikke lander på en lama, ikke får noget våben, det bliver rigtig godt. Jeg har en grå pump. Der er en grøn. Jeg ved, hvor lang tid de her lysfagene får lov til at blive splittet. Jeg håber, de forsvandt en gang de der Star Wars challenges røg ud. Ja. Altså, det gjorde de sgu ikke. Hvor længe de har været der nu. Ja. Der har været boys i salt. Okay. Jeg kommer. Jeg er lidt langsom. Jeg har en ven med. Hvad laver jeg? Jeg har bare taget en sådan badebold med fra stranden af. Nu må jeg se, hvordan er der griner, når den glitchede under mappet. Så bliver jeg fandme ked af det. Jeg bare fugget, når jeg skal til. Nej, den forsvandt. Den gad sgu ikke egentlig sove det. Åh. Nu kommer der sådan lidt storm. Stupid bold. En nok. 3. Der er også en her med mig. Ja. Den ene ramte 75. Jeg giver ham nades. En nok. 100. Han er knocket. Get knocked. Den anden ramte 75. Ugedel. Ja. Som sagt, jeg synes den der den skal nøffe snart. Den skal bare abuses, mens den sted er der. Det er helt sikkert. Altså, der er ikke nogen, der bruger den med os. Så er jeg fint tilfreds. Hold kæft, den er træs. Den virker ret god. Jeg har 6 rockets på mig. Jeg skal lige sige, at 4 af dem, det er faktisk mine, som Jesper lige samler op, da jeg begyndte til Saki. Okay. Bare lige sådan, ja, okay, ja. Bare lige inden du... For rockets kørte. Jamen, det var så lidt. Glædelig jul. Han har revet den ene. Han er nok. Hvad fanden laver min rockets? Der er en bodenæt, der bare går nok. Jamen, jeg ved ikke, hvad den har gang i. Jeg ramte en. Kom her. Ja. So smart, ellers. Lige indtil der kommer både. Høster lige her mere. Gør det igen. Jeg tror, jeg fik den væk to igen. Der er en her. Han er armt. Han er low. Han er død. Nice. Ej, det er, han er fra Ghost, ham der. Oh. Han er nuked. Nej, så er der en tilbage. T-X! Ja. Jeg kaster en snipball. Okay. Shit. Yes, buddy, en sabotage spiller. Jeg går. Vi skal nok vente på en. Du har den. Det gik sammen. Holy, jeg er ikke død. Jeg har en flopper. Jamen, jeg vil gerne have mig, tror jeg. Skal jeg åbne? Okay. Men du kan godt bare skubbe ned i min box, det kan du da også. Det er værsgo. Jeg tror, jeg er nødt til at dø inden. Ikke igen! Nej! Nå. Okay, men jeg har ikke lyst til at være sammen med jer alligevel. Jeg ved det. Ja! Ui, smooth. Jeg var mindre. Hej, gud. Hej! Bare king of the hill. Og det er ikke. Hvilket bjerg vil du gerne grief sagge mig fra den her gang? Hvilken er der højest? Er det derovre? Der kommer flere boys. Der er nogen her. Ja, jeg håber, at I er fremme. Oh shit, der er en over mig. Wait, man shotgun. En der er heroppe, han er low. Nice. Han er low. Der er sent, der kommer knocked. Her på siden. Står det fra det lille hus af. Jeg prøver, han er pullet, han er low. Det er low. Også, det er også. Jeg kan ikke bygge her, det er det, jeg ikke havde. Going in! Jeg er ikke dagen, jeg dør, Saki. Skal lige sørge for, at sidder inde. Okay, jeg kigger vest. Sådan der. Jeg kigger mod tankstationen, så kan de sådan... Jeg lukker lige folk til. Bum. Bum. Jeg ikke noget her. Og så ikke over, at hele Sol er lootet. Undtagen lige... Nej, selvfølgelig gør det ikke det. Jeg skifter bare lige position. Altså, man må ikke de havde været her nu, så, hvis... Din nissehue er ret stiv på min skærm, så ikke? Min nissehue er altid stiv. Der er den. Go! Nej! No. Ej, altså, hvorfor har vi ham der med?
Sådan der. Og... Sådan der. Bare bedre. Og der. Han ser det. Kør ind i ham. Og så mate. Surprise. Hvad laver han? Ej. Han løber jer alle sammen. Ja. Goddags. Goddag. Hvad ved du? Hej. Ja. Hvad så med? Hej, HB. Ej, det er så heldigt. Hun er nok, men snebold. Finish. Der er noget, der ikke er noget skjold. Men brugt. Der er en, der fucker mig. Han er nok. Oh, okay. Jeg laver ham der. Okay. What are you doing? Jeg ved ikke helt, hvad han er gang i. What the fuck? Den ene har sådan en grenade. Oh shit. Oh. Ja, det er lækkert. Det er hyggeligt nok. Der er en bag foran. Ja. Ja, der er fire mand i hovedet på mig her. Yep. Ja, det er sjovt. Knocket en. Han er også hvid her. Knocket. Ja, så ja. Der kan to nok til, altså. I am way better. Ja, det er du rigtig god. Med at gå ned langt. Det gik meget godt. Hvis ham en ikke var kommet ned der, så sidst, så vi aften kørende. Ja. Ah, du er heldigt. Vi skal ned i analkammeret, og det lyder lidt forkert, men det der, det hedder noget med analen, når man kommer ind til det. Okay. Ja. Mr. Polars Artis Anal Ice. Hvilken gave? Det er min gave. Vi alle har en. Jeg har to. Oh, jeg kan tænke ind. En fisk ramt. 100. Han havde også en der med. Ramt to. Knocket en. Knocket en mere. Hej, det er sjovt, drengen. Hvad så, mate? Hygger du dig? Hey. Er det fedt? Er det fedt? Er det fedest? Er det fedt nu, som vi alle sammen kan lide, eller hvad? Han er ramt. Det var SMG. Han er sjovt af. Wait, what? Den rammer ikke det der. Er det nok? Nice. Er det sjovt? Det er skide hyggeligt. Jeg har kender hans kort. Amazing. Dang it. Det er hyggeligt nok det her. Der er en her. Er der skud i den? Og to i den her også. Han er skaldet. Han er død. Han havde en også. Og der er så ikke nogen skud i. Nede har to minis. Kan jeg få to minis også? Hvis du har flere. Jeg smider alle mine 3 minis. Yeah. Yeah, yeah. Sådan. Og der var minis. Ja, en. En. Ja, jeg tænkte, jeg nubbede lige den anden også. Wow. Ja. I kalder mig Joingon. Ja, det gør I ikke, men det kunne de godt. Oh, wait, what? Satan, han er en lille busk wanker. Han har skaldet ham, ja. Han er nok. Maniacs. Simpelthen. En meter går op. Ja, det er sgu lidt spændende, hvordan han kommer rundt i det træ. Det skal altid gå ud over mig. Altid, Jesper. Det er fordi, du griefede med den der før. Du har også en grenade ting. Ja. En død. Han død insta. Det er nice. Så er det. Så kom. Spis den. En til nokket. En død. Kan de næppe være så frisk med det her? Nej, der sidder nogle over i Vestos. I sådan... Ja, der går jeg lige tættere på. I et lysvær. En løber frem med et lysvær blokker. Så stå og kig på mig med det lysvær, så gør det da. Kom igen, mate. En nok. Så, jeg vil hen og gøre det ved dem. I den box der. Det er sgu der klubs. Det er det. Ham kan du være rigtig til ved, tror jeg. Det er klubs. Yep. Kom her, klubs. Det er klubs. Hvad så klubs? Jeg tror han fik ham op, måske. Ja, han fik ham op, man. Nej. Jo. Oh. Jeg ved ikke, hvordan jeg er ikke døde der.
Jeg står bare og så det fra oven, og de begge to var bare op. De stod i hovedet på mig, begge to, de ramte ikke skide. Ja, det tror jeg godt. Jeg står bare og kiggede, tænker du bare, hvor skød jeg, så nåede lige at nok ham. Så på vej ned, så får vi også den sidste. Ej, du har ikke okay, den kunne godt lige walle det stille. Nej, det synes du alligevel. Ah, lige lidt.